Jeg er en meget, meget nysgerrig person, og jeg er nysgerrig omkring ting, jeg ikke rigtig forstår. Jeg er nysgerrig omkring ting, som ikke rigtig giver mening for mig, og generelt er jeg nysgerrig på ting, som jeg synes er for vilde, og det er det, den her serie handler om. Jeg kommer til at fokusere meget på det spirituelle i den her serie. Ting som overtro, eller aliens, eller whatever. Så I må meget gerne skrive en masse ting ned i kommentarerne, som I også er mega nysgerrige på, så tager jeg ud og får en masse professionelle holdninger til det. Min egen sådan erfaring med det, som jo er den amatøragtige erfaring, hvor jeg så snakker med professionelle om det, og forhåbentlig får en masse svar til både jer og mig, så vi alle sammen kan blive klogere på det her, som der ikke er så mange, der forstår. Og i dag, der har jeg fået den kæmpe store ære, at jeg skal ud til Krumme. Og Krumme, hun kan rigtig, rigtig mange forskellige ting. Hvor jeg synes faktisk bare, vi skal tage ud til hende og spørge hende, hvad det er, hun kan, i stedet for at jeg sidder og forklarer det for jer. Lad os komme afsted. Det her, det er så Krumme, og det var mega dejligt at kunne komme her i dag. Jeg har glædet mig sindssygt meget. Vil du ikke fortælle folk, hvad du laver? Jeg kan prøve på jordisk. Ja. Altså, jeg er personlighedslæser, jeg er sjælehealer. Vi skal se, hvor meget vi når. Så du skal starte med at lave en blindtegning, som er dit her nu. Hænderne er jo faktisk redskabet til at lære dig at kende. Lære din personlighed, dine evner, muligheder. Hvem er du? Hvad kan du? Hvorfor er du noget særligt? Hvorfor er du noget specielt? Så er det jo stjernetegnene, der bor inde i hænderne. Er det altså alle 12 stjernetegn, der bor inde i hænderne? Bare lige for at få det på det rene over for alle. Ja. Vi skal ikke til at spå noget fremtid eller noget som helst. Det kan være, vi finder en på tidspunkt, som vi gerne vil prøve det, men ikke i dag. Det rum her. Det er sådan, det bliver sjovt. Du skal lave en blindtegning. Har du prøvet det før? Det har jeg aldrig prøvet før. Okay, er du højre eller venstre hånd? Jeg er højre hånd. Så skal du have den i højre, og så op med venstre. Okay. Du tegne den her vej, eller du tegne den her vej? Det er en meget stor beslutning. Ja, nej, men det er fordi, jeg tror, det betyder noget. Ja, ja. Jeg bedst kunne lide, at den var oprettet. Yes, ja. Godt. Nu kigger jeg kun på min hånd, og så skal jeg bare tegne. Ja. Har jeg tegnet en kylling nu, eller? Nej. Fantastisk. Det ligner det der tommelfinger, men det er min lillefinger. Ja, det er jo lidt interessant. Er det det? Mm. Altså, der er jo en grund til, at du lever af det, du lever af. Og det er altså din lillefinger, du lever af. Det er din kommunikationsfinger. Jeg lever af min lillefinger. Mm. Det er din kommunikation. Derfor er den så fin og stor. Det du så kommunikerer ud fra. Det er dine idéer, der hvor du bliver inspireret. Det er det hernede, nemlig din intuition. Du synes jo, at det her det er spændende, men det er der altså en grund til. Det er fordi, det kalder på dig, og det kalder på dig, fordi du godt selv kan det. Så dine idéer, hvor kommer de fra? Mig selv. Ja, du er knivskarp i din spiritualitet. Jamen, det er så normalt for dig, så du er ikke engang klar over, at det er din spiritualitet, du bruger. Det kommer jo af din stemme, det kommer af dine tanker, det, du kan mærke det i hjertet eller i maven, og det er bare sådan en fed idé, det er en fed følelse. Ja. Så du er hammer god kontakt med din spiritualitet. Jeg har en fornemmelse af det. Jamen, du kan bare mærke det. Mm. Og det er rigtigt for dig. Så har vi jo så utålmodigheden. Nå, du er lige rigtigt, så hold da op. Nå, okay. Nå, den vil jeg gerne altså, have. Det skal være, det skal være nu. Altså, det er så hele adrenalinen, det hele det pumper. Altså, du skal hele tiden have. Altså, jeg sidder og jeg bliver jo dig nu, ikke? Ja, ja. Altså, det hele det kører bare, og du kan slet ikke. Altså, du skal have noget adrenalin, du skal have noget, du skal have et fix, du skal have. Altså, det kører bare ind i dig, ikke? Jo. Nu overspiller jeg, fordi at du overspiller. Ja. Altså, du bliver dramatisk ind i dig, fordi det er sjovt. Mm. Det er den måde, du godt kan lide at have det sjovt på. At det hele, jeg snakker om nu, det er dine pegefinger. Den er godt nok lille. Ja, men det er jo fordi, du har kort lunte. Altså, det skal jo gå efter bogen. Okay. Du er simpelthen så omstillingsparat. Det, altså, man kan bare sætte dig den vej, så går du den vej. Og så altså, det er fandme kedeligt, så går du den vej. Det går så hurtigt, så du kan jo ikke engang selv følge med. Altså, dine følelser kan ikke selv følge med. Så derfor så bliver du også lige nødt til time out, lige at trække stikket og lige tænke hele igennem. Og så, okay, det var jo ikke så dybt. Det går så hurtigt, jeg kan ikke engang nå at følge med rent kommunikativt, fordi det snakker så hurtigt. Den er du med på. Den er 100% med på. Når man sidder og læser dig, så er det jo rod, det der kommer ud af munden på mig, føler jeg. Men for jer er det måske bare sådan, du er, fordi det bare går fucking hurtigt. Jamen, det gør det, det synes jeg, det her, det er dit temperament, det der bor her. Din pegefinger, den er rigtig god kontakt. Pegefinger, det er altså dit arbejde. Kommunikativt dit arbejde, ja, men det er kommunikation. Men det her, det er din arbejdsfinger. Okay. Det er dit jeg, og det er den, der er i dyb kontakt med din ekstreme power-energi, hvor ting bare skal gå, som om der er mange Red Bull inde i dig lige nu. Ja, altså, det er sådan, helt åndssvagt, så der går noget, jeg bliver. Jamen, men jeg bliver altid spurgt med ADHD. Det er lidt sjovt. Jeg har det. Jeg har flere gange haft lyst til at sige det, men det føles forkert at sige det. Ja, så, ja. Men altså, fremtiden, den ligger herude, og du kan se, at din pegefinger, den skråner sådan lidt herud mod fremtiden, ikke? Mm. At skulle nå sit mål, det ligger heroppe, så den vil både gerne den vej derud, og den vil gerne herud. Altså, de der to peger jo bare herop. Men den her, den er sådan lidt skizofren. Den vil gerne både den vej og den her vej. Ikke? Det der med at være omstillingsparat. Netop fordi den ikke er firkantet at se på.
på. Det er jo bare sådan en lille spirvip, at så gør vi det, og så gør vi det, og så gør vi det. Hallo, hvor er du henne? Skal du tage det roligt? Altså, jeg kunne godt forestille mig, at der var nogen, der kunne blive bekymret på dine vegne, fordi det går så sindssygt hurtigt. Men det er bare sådan, du er. Der er ikke så meget at diskutere, og kan man ikke lige lukke den? Smut. Mm. Altså, men apropos det, så har vi trygheden, der ligger hernede. At man kan faktisk godt se, at det er en tommelfinger, selvom din hånd ser en lille smule venskabt ud, ikke? Så kan man godt se, at det her er, eller fornemme måske, at det her det er din tommelfinger. Og din tommelfinger, det handler om tryghed. Så selvom at du er sindssygt hurtig og snakker som en vandfald, så skal du hele tiden have tryghed. Hele tiden. Du kan ikke gøre noget, hvis ikke du har tryghed. Og så kunne jeg godt forestille mig, at der er mange, der har svært ved at tro på med tryghed, netop fordi du virker så impulsiv. Fordi du virker så ureflekteret. Den her tryghed, det gælder også den økonomiske tryghed, det gælder i parforhold, det gælder din familie, nære relationer, venskabskreds. Altså, du er en hyggefis. Ja, altså, 100%. At være vært, det er noget af det bedste. Altså, at kunne forkæle, altså at kunne... Hun rammer med plet, det kan jeg godt betyde. Nu skal jeg lige sige, jeg rammer ikke plet. At ramme plet, så er vi ude i noget gættekonkurrence. Du reflekterer så hurtigt, som man tror, at du er sindssygt overfladisk. Mm. Det er du ikke. Det er bare de andre, der ikke kan følge med. Så hvis jeg ikke skal sige, at du rammer plet, så skal jeg bare sige, at du har ret. Ja, ja. Men det ved jeg godt. Fordi det står lige her. Jamen, det er så vildt, fordi jeg sidder bare og kigger på en grim tegning. Ja, ja, præcis, præcis. Det er også dig at lave den business, du laver. Mm. Og det er nemt. Jo, for mig, ja. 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 Ikke for andre. Det er fordi, du har et specielt talent. For det første, så skal du have noget at snakke om. Hvor fanden kommer det fra? Det kommer derindfra, deropfra, derindfra, deropfra, derindfra. Mm. Det er sådan en sammenkobling, du har. Og så har du bare så mange nusser. Altså, du tror så meget på dig selv. Du hviler så meget af dig selv. Du er så rolig i det, du laver. Og det er fordi, du hviler så meget i din kommunikation. Altså, man skal ikke spørge dig om noget, man ikke vil have svar på. Nej. For du tør godt at sige det. De her to talenter vil ikke kunne klare sig uden, at du er pissehurtig. Altså, det hænger sammen. Du vil ikke kunne have så meget succes, hvis ikke du var så hurtig. Det giver rigtig god mening. Og så kan det godt være, at du er forud din tid, at alle de idéer, du har omkring fremtiden, det kan sagtens nå at ændre sig, fordi folk ændrer sig. Så derfor så skal du hele tiden tune ind på, at det er en god idé nu, skal jeg gøre det senere. Så du er hele tiden i dialog. Jamen, jeg kan sagtens ved I, hvem det er, han er i dialog. Altså, der er mange ting, jeg afprøver hele tiden. Og det tror jeg også, man kan mærke på min kanal. Jeg gør mange ting. Lige pludselig vil jeg gerne lave musik. Okay. Og så vil jeg ikke lave musik alligevel. Og sådan, du ved, jeg skyder meget rundt. Ja, ja. Ja. Den der finger, den står lidt pillet ind i vandet. Det er din kærlighedsfinger. Oh, jo. Det er også din optimist. Det her, det er jo inde i dig. Det er dine følelser inde i. Det her, det er den ydre verden, der er rundt om dig. Det her, det er dine antenner udad til. Det er sådan, som vi ser dig. Det her indimellem, det er, hvordan du tager andre ind i dig. Du er meget følsom. Meget. Meget følsom. Rigtig, rigtig meget. Og mere end man måske lige vil skyde på. Ja. Nu kommer vi ind i det private. Du skal måske prøve at lukke en lille bitte smule af, for ikke at blive for hurtigt såret. Så når du kommer til at svinge i dine følelser, når du bliver i tvivl, eller du bliver sårbar, når der kommer et eller andet, hvor du ikke rigtig ved, hvordan du skal håndtere det, bliver du nødt til at snakke menneskesprog, og ikke Speedy Gonzales. Sådan så i et eventuelt parforhold eller nære relationer, som kan såre dig, eller hvor I kan misforstå hinanden, hvor du måske bliver for hurtigt nærtagende, eller far for hurtigt op, eller bliver jaloux, eller et eller andet, så er vi over i kommunikationsfingeren. Den står lidt alene. Du har virkelig brug for tryghed. Men det er lidt schizofrent her, fordi du har lige så meget brug for din frihed. Mm. Så du er lidt svær at gøre tilpas, fordi du vil både have omklammeren af tryghed, samtidig med at du vil have din egen frihed. Yeah. Så hvornår vil du det ene, og hvornår vil du det andet? Jamen, det skifter hele tiden. Ja, og du ved det ikke engang selv. Hvordan skulle andre kunne stille dig tilfreds? Det er umuligt, og det skal du bare vide. Nej, det er spændende det her. Den der finger, det er altså din psykiske finger. Den bruger ret mange ressourcer nu på din hverdag. Jeg tænker, at du måske skulle begynde at bruge lidt psykiske ressourcer på dit indre lige nu. Men at få dig ned i gear og ned i tempo, det strider også imod din natur. Så det er den der balance mellem, at man skal virkelig respektere dig. Man skal virkelig forstå dig. For ellers så kan du også godt såre andre, fordi de er... Det er fra jorden, det er du ikke. Okay. Det var lidt en smagsprøve for din meget fine blindtegning. Ja, jeg synes, du er fin. Kan man godt vurdere det? Jeg synes, at du kender dig selv rigtig godt. Er der et problem, men så kaster du altid side, fordi så er det det, der fokus. Ja, det er jo bare mig. Du sad bare og beskrev mig, som om du havde researchet mig og set alle mine videoer, eller et eller andet. Ja, nej, det tror jeg heller ikke, du har. Det vil jeg slet ikke kunne have. Tid til. Åndedræt, jeg får jo... Det går stærkt. Ja. I det første video, så du talte simpelthen så hurtigt, at jeg følte mig så gammel. Jeg kunne simpelthen ikke forstå, hvad du sagde. Når du er sammen med din familie, så er du stadigvæk Speedy Gonzales, men du er på en helt anden måde. Altså, yeah. Det er bare, altså, det er jo mega talent, du har. Mega talent. Og det er altså, du kun starten. Jeg ved ikke, hvordan du har været i gang, men det føles som om, at det er så nyt, og det kan ikke blive så stort, som du... Altså, det er helt sindssygt.
Det er helt sindssygt. Og lad os se derinde i hænderne. Jamen, jeg synes, det er meget sådan her, når man skal til f.eks. tandlæger, så ja. Koster man lige tænder 20 gange ekstra. Og så fortæller jeg lige med det samme, jeg har rigtig svede hænder, og det har jeg til. Begge to. Begge to. Mm. Nu bliver det spændende. Du er bindegal, mand. Så styrer jeg så bindegal ud. Hold da kæft, mand. Hvor er det fedt. Åh, ja. Nå. For det første, så kan jeg have en kuglepind læggende mellem din karrierelinje og din tryghedslinje. Og så skal jeg lige sige ud til alle jer, som har hørt om livslinjen. Jeg har omdøbt den til tryghedslinjen. Det er den linje, jeg kan se, der løber her. Fordi at i gamle dage, der spåede man på livslinjen. Det er derfor, den hedder livslinjen. Det er jeg har jo meget imod, så derfor så kalder jeg det så for tryghedslinjen. Fordi at din tryghedslinje går så langt ud i din hånd, så har du bare rigtig meget brug for tryghed. Der er bare et meget stort mellemrum mellem det. Og det er alt det, som vi lige har siddet og snakket om i din blindtegning. Det hører så til sjældenhederne, at der er så stort mellemrum. Det er jo bare fedt. Men det kan også godt være lidt meget gambling. Men du har ikke prøvet andet. Din linje har jo været sådan hele dit liv. Det er jo bare sådan, du er. Det er bare frihedselskende. Impulsiv. Meget let til gambling. Altså frihed, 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 frihed. Jamen vi har jo lige siddet og snakket om tryghed. Hvor vigtigt det er. Så den der kombination af meget familie og tryghed. Og så har du nemlig også den her hernede. Den der går rundt om. Se, fordi din tryghedslinje, den er der og her. Det er endnu et, jeg skal have mit space. Jeg skal have min frihed. Men jeg skal også have min enorme tryghed. Du er jo slet ikke skizofren, vel? Min kæreste kalder mig skizofren en gang imellem. Ja, altså du har tendensen, at man siger. Og hvordan skal hun så håndtere det? Hvordan skal hun deale med det andet end med accept, at det er sådan, det er? Men du skal jo så også lytte til hendes behov. Selvfølgelig. Og se, nu kom hver gang, at jeg, så bliver du en helt anden. Du skifter meget, alt efter hvad vi snakker om. Det er meget fint. Du har meget stor respekt for hende. Mm. Det er meget tydeligt. Lige så snart, at vi nærmer os din helt dybe, man bliver helt fascineret af at se dig ind i øjnene. Det var meget fint. Det er jo din vilje. Din vilje er enormt stærk. Hvis der er nogen, der siger til dig, det der, det kan du ikke. Det skal man ikke sige. Mm-hmm. Fordi så skal du eddermame vise, at det kan du godt. Du er lidt en drillepinde, ikke? Rigtig meget. Se, det der er så sindssygt spændende ved dig, eller også, vi har den helt normale karrierelinje, der løber her. Og så der, hvor jeg lige døde, ikke? Det er denne her linje, der løber hernede. Mm-hmm. Kan du se den? Ja. Det er altså også din karrierelinje. Så du har altså vidt forskellige steder. To karrierelinjer. Yes. Okay. Det er forholdsvis normalt, hvis man kan sige sådan en mærkelig sprog. Det er bare lækkert specielt. Det her op, det er at, i din, at være nærvær. At være til stede og være her i nuet. Også være praktisk og være rationel. Handlekraftig, konkret og have et godt hoved. Og den er lidt sjov, fordi den er både, at du er ekstremt privat. Det er lidt sjovt, ikke? At du jo. Både kan være den vildeste skuespiller. Være så meget på. Være in your face og derudad. Samtidig med, at når man sådan virkelig lærer dig at kende. Og der skal faktisk rigtig meget til. Skal rigtig meget til, før man virkelig kender dig. Og folk tror, de kender dig, når man møder dig, fordi du er så imødekommende, du er så på, og du er intens, og du ejer det hele. Det er det her bjerg, vi snakker heroppe nu. Det, du bare leder, den fødte leder, og du styrer bare, og du kører derudaf, så man tænker bare, okay, han har jo styr på alt. Men du jonglerer også, så man kan også godt blive sådan lidt utryg i, at vi havde lige en aftale her, og så finder du lige pludselig på noget nyt, fordi stakkels kameramand, han må altså efter dig. Det er både den der, den dybe, den seriøse, den ekstremt private. Der er meget for dig og for din kæreste at holde styr på. Og den starter herinde i temperamentet også. Jo mere at din kanal, den går dybere i følelserne og i eksperimenter, i oplevelser, sjovere er det faktisk for dig, fordi du trænger til det. Og du har en mission, du skal opdrage verden. Og det kan du gøre med din fede humor. Det er genialt. Det er lidt sjovt, ikke? Fordi du er jo faktisk også enormt genert. Altså, det er... Hvor mange lag har du egentlig? Det er mange forskellige lag, åbenbart. Ja. Både ekstrovert og introvert på samme tid. Ja. Ja. Meget fascinerende, men også lidt svært og sådan... Ja, det skyder over. Ja. Denne her boble, kan du se den? Mm. Og så har den hale. Det er faktisk en fisk. Ja. Hvad er dit stjernetegn? Fisk. Seriøst? Ja, 16. marts. Fisk. Du tager ikke pis på mig. Jeg tager ikke pis på dig. Du kan se på Facebook min sygesikring. Jamen, det er fantastisk. Bliver du ikke lidt forelsket i dig selv? Lidt. Hvis du havde et spejl. Jeg kunne godt tage på date kun med et spejl af mig. Hvad betyder det? Har du læst om dit stjernetegn? Kender du det? Lidt en gang imellem. Okay, det er
er sindssygt intuitivt. Og det der med, som vi hele tiden har snakket om, så vil du det, så vil du det. Altså det var også fisken, der svømmer i alle mulige retninger. Altså det er jo det, der er lidt svært at holde styr på. Og så er den også en leder. Så fisken gør, at du er skidegod til dit arbejde. Det ligger også som en slags terapeutlinje. Så du er også rigtig god at snakke med. Jeg tænker, at når du bliver lidt ældre, måske du allerede gør det nu, så bliver du sådan en, der rådgiver andre i karriere. Den iværksætter, business rådgiver, måske også med at investere i andre. Det gør jeg allerede. Det gør du allerede? Ja. Okay. Tænk engang at være skabt til så mange talenter, og altså, du gør ikke engang noget for det. Du har simpelthen fået det. Du kan godt forstå, at der er nogen, der bliver misundelig på dig. Det lyder sindssygt, det gør det. Det er næsten for godt til at være sandt. Det lyder for godt til at være sandt. Kan vi ikke finde et eller andet dårligt? For eksempel har vi de her runde, der ligger her på din kærlighedslinje. Det er noget, man kalder for øer. Det er sådan nogle, hvor man bliver meget selvkritisk. Hele tiden, det kan godt gå bedre. Et kæmpe kunstnerisk gen, men sådan, hvor man bliver bare ikke tilfreds. For eksempel at sige, at du sidder og klipper en video. Det kan simpelthen ikke se forskel. Men for dig er det ikke engang et sekund. Du går så meget i detaljer. Hvor tit har jeg bedt dig fjerne nanosekunder i klip? Er det ikke rigtigt? Det er sjovt. Altså, det er sådan noget, hvor man bliver irriteret på dig. Er du blevet det? Jeg kunne godt tænke mig at tale lidt om dine negle. Min... Åh, nej. Lur mig, om ikke du bider den. Ej, de bliver klippet super fint ved en salon. Jeg bider dem rigtig meget, altid når jeg kan. Det er stress. Du har simpelthen gang i for mange ting, men du kan jo ikke lade være. Så det er jo ikke noget, vi skal lave om på. Hvad gør man så? Jeg vil spise nogle mineraler. For mig er du jo en kunstner. Man skal virkelig være støbt og skabt til noget specielt, for at kunne alle de her ting, vi sidder og snakker om. Og hvis du ikke har energi til det, ikke, så kunne det godt gå hen og blive altså sådan noget indadvendt noget, sådan noget depressivt noget, hvis det var, du ikke fik afløb for dine tossestreger. Så har du nogle rigtig fine måner. Det er du sjov, du er provokerende, du er Rasmus Modsat. Godt lige at stille nogle rigtig irriterende spørgsmål, bare for at se, hvad der sker. Det er så rigtigt. Bare for at lave lidt... Jeg tror, hvis min kæreste sad her lige nu, jeg, hun ville flække grine. Du har jo luret alle andre, så du ved jo godt, hvor du skal trykke for at være rigtig irriterende. Ikke? Og det er, når du keder dig, så bliver du aller værst. Ja, jo, men det er så rigtigt. Og du får også meget selvmedlidenhed. Du bliver også ynkelig og et offer at høre på, når du ikke får din vilje, ikke? Eller når du ikke har energi til dine ting. Jo. Det er fedt at sidde indrømme, ikke? Ja! Denne her, den er meget lang, og denne her, den er her, og så kommer der en ekstra hernede, ikke? Mm, jo. Du har et hamrende godt hoved. Du er meget, meget godt skåret. Du kan gøre fuldstændig, hvad du har lyst til. Det er også lidt forkælet. Det er ikke fordi, at du har sådan specielt mange linjer, men de linjer, du har, det er krea-linjerne. Ligegyldigt. Hvor jeg kigger, hvornår jeg kigger, så kommer der nye linjer, der også gerne vil snakkes om. Altså, du er fandme et snakkesål. Du snakker og snakker og snakker. Lige nu er du ikke engang verbal, du snakker. Lige nu, der er det bare din energi, der snakker, som du elsker opmærksomhed. Hold kæft, for du elsker opmærksomhed. Det er altså den der finger. Ja. Du elsker opmærksomhed. Og jo mere bekræftelse, du kan få, jo mere shiner du. Altså, det er helt... Du er en sucker for det. Altså, din kæreste er virkelig på arbejde. Hvis ikke hun giver dig det. Det er bare det vildeste psykologiske træk, du har i den der fisk der. Og den ligger på din karriere lige. Altså, det er bare business. Hvor tit møder man så sådan noget? Altså, sådan en som dig? Ja. Aldrig. Det var det mærkeligste. Jeg ved måske godt, at det her har været mere interessant for mig, lige præcis når det kommer til håndlæsning, fordi at det jo er mig, og jeg kan ikke genkende det til, men tro mig, når jeg siger, at hun ramte spot on. Altså, det ved jeg godt, man ikke engang må sige, fordi det er jo bare sådan, jeg er, åbenbart, når man læser hænder. Det er 100% op til dig selv, om du tror på sådan ting her eller ej. Jeg tror på det, fordi hun kender mig ikke. Jeg har aldrig snakket med hende før, og alligevel så ramte hun bare... Det var min personlighed, sådan 100%. Jones kender mig også sådan ret godt. Ramte hun ikke sådan rimelig meget blødt? Jo. Ikke? Ja. Det var sindssygt. Jeg ved ikke, om jeg skal sige reklame. Jeg gør det lige reklame. Hvis I nogensinde skal have læst jeres hånd, så gør det ved hende. Man tager derhen for at få bekræftet ting om sig selv. Og det her, det bekræfter bare ekstra meget, hvad jeg laver, hvorfor jeg gør det, hvorfor jeg er, som jeg er. Alting. Altså, jeg synes virkelig, det var... Det var sgu spændende. Jeg er sådan helt rundt på gulvet. Og det er fordi, jeg lige har været inde og blive healet ved hende. Det har jeg ikke set i det afsnit, men hvis jeg gerne vil se et afsnit, hvor jeg bliver healet med sten og sådan bliver... Indeni bliver mine frekvenser ændret og sådan noget, så må I altså smide en masse likes og skrive det ned i kommentarerne på den her video. Det vil jeg blive virkelig glad for. Og husk at tjekke Krumme ud på hendes Facebook-side og sådan nogle ting, og være sød alle sammen. Hun sagde til allersidst, og det sagde hun jo også i videoen, at hun også fik noget ud af det, fordi at min hånd og sådan mit liv og min filosofi og alt det der. Hun siger mit liv og måden jeg er lavet på og sådan noget, det var meget specielt, og det er meget sjældent man ser det. Og hun har aldrig nogensinde mødt det før, og det synes jeg, det er vildt at få at vide. Det var en mega stor fornøjelse. Tusind tak til Krumme for at jeg måtte komme forbi, og tusind tak fordi I så med den her nye serie. Så ses vi bare i næste video. Vi ses. Hej.